Så er jeg på vej igen. Fantastisk, allerede fjerde dagen, hvor jeg før er på vej ud af Hammer Bakker, for så at gå ned gennem Aalborg og ned til Øster Hornum. Så skal jeg krydse E45 her mellem Vodskov og Nørresundby. Som desværre er oversvømmet herhjemme. Men jeg tror lige, jeg kan komme udenom her. Motorvejens nærhed føles temmelig voldsomt, må man sige. Nu her, hvor vi er lige op og ned af Vendsyssel-krydset. Det er lidt underligt at gå i sådan en indhegning her. Det skyldes et meget stort forurenet område i Nørresundby. Og hervejen går så ind igennem det. Og videre med hegn til begge sider. Ind mod Limfjordsbroen. Så krydses Limfjorden af Limfjordsbroen. Klokken er cirka 11. Torsdag formiddag. Tingene går som planlagt. Jeg vandrer i et blomsterhav i dag. Jeg er syd for Aalborg. Jeg er netop gået ret meget op. Bemærker alle blomsterne her. Det er så smukt. Lupin og valmuer. Hyben.